Hallo! Jeg hedder Karl. Og jeg har en stor mål. Slut den. Har du slut? Hej! Jeg hedder Gustav. Og jeg er med i Gustav og Linse. Hej. I dag der skal vi snakke lidt om kendte personer. Men først skal vi snakke om Justin Bieber. Altså, nu er jeg jo en pige. Altså, Justin Bieber stikker lidt af tidsmand. Jeg synes bare, han er så grim. Altså, han er altså, jeg kan bare ikke det her musik. Altså, han er bare sådan nederen. En dep. Og, Se, jeg kan slikke min øje. Hej. Nu er jeg jo et menneske, ikke også? Det er så godt, at mennesker, de kan faktisk danse. Relax lille bællinger. Danser vi opera.